på vej ud for at se lejligheden, mand. Vi har besluttet for, at vi rigtig gerne vil leje lejligheden. Vi har lige købt vores første sammenflyttet hjem fra ting. Hvad har vi købt her? Vi har købt en elkedel. Til 80 kroner. Og et skærbræt. Til 20 kroner. Det er det, vi har til at flytte hjem fra med. Hvad har vi lige købt den i genbrug? Vi har købt en sofa i genbrug. Vi så den her i Facebook-markedet til 1.800 kroner, så går vi ind i genbrug. Præcis samme sofa til 750. Så er bilen proppet med ting og sager, alt muligt mærkeligt. Vel, I købte den der superhjul der, også i genbrug, fordi vi går ind for at spare nemlig. Vi ender med at finde sådan nogle voldfede ting. Den der superhjul der, den er faktisk helt ny, selvom den er for genbrug. Han sagde, at han lige havde skruet den sammen. Så sagde jeg, nå, den håber jeg. Nu skal vi op med dem i lejligheden og lige lade lidt af. Hey, prøv lige at sige det igen. Prøv lige. Tilbage. Nu skal vi op med tingene i vores lejlighed. Prøv lige at sige det igen. Nu skal vi op med tingene i vores lejlighed. Ved det ikke godt i alle i jeres ører. Første læs. Hold kæft, mand. Det er f***ing tungt, man skal virkelig ikke gå der. Ja. Og det skal lige sige, I'm sick. Welcome home. Så er vi kommet ind i lejligheden, og vi er for første gang alene i lejligheden. Let's go! Det regner lidt udenfor. Så vi kommer ind til det her. Ikke så godt. Det drypper simpelthen bare ned. Jeg ved ikke, om det kan tage så godt imod vand. Nej. Dag 2 er flyttet. Vi flytter ikke ind endnu, men... Men vi flytter ting der. I dag, der kommer der en sofa. Vi købte den her sofa på genbrug. Mega sejt, synes jeg. Vi kunne have fået den præcis samme, bare meget dyrere. Så vi har kun fået gevinst ud. Og sparet penge. Nu skal vi hen til lejligheden, og så tror jeg, der står en sofa der lige er blevet leveret. Af Røde Kors. Af Røde Kors. Så skal vi se, om vi kan få den op på tredje sal. Jesus Christ, man. Jeg skal jo flytte Max og Leila. Ja. Hvordan skal vi gøre det der i dag? Den første del, bror. Shit, det koster også 2 rygge og alt muligt. Ja. Du er hårdt. Halvvejs med sofaen. Jeg kan ikke se noget. Jeg ved ikke, hvad det vunker. Åh, oh, no. Gør det ondt? Nej. Oh. Good. Du er hårdt, mand. Ja. Jeg prøver bare at se det her venner. Lyset i vinduerne. Også en lejlighed. Det kunne ikke blive bedre. God. Og vi slog ikke hinanden ihjel. Tæt på. Ja, det gjorde jeg. Vi har købt vandklasse. Vi har simpelthen lige lavet verdens sejeste køb, for vi er jo lidt nogle specielle personer, så det er klart, at vi skal indrette specielt. Det er en hel væg fyldt med gamle vintage lighter. Jeg har aldrig set det før, men faldt i orden, og så tænkte vi, ved du hvad, den bliver vi simpelthen nødt til at eje, den der. Så er der saft sus, bekommet et spisebord ind. Kan du ikke lide vores bord? Hvad? Hvad koster det? 1.100. Vi kan godt lide, at tingene er lidt billigt. Derfor så har vi været inde på en webshop, der hedder... Der hvor man kan købe rigtig billige ting, en masse og lave videoer om det. Nå, men i hvert fald, så har vi lige købt en lille ting. Passer ikke, vi har købt 33 ting. Og det koster kun 700. Og lad mig lige sige, at vi står inde i vores køkken og filmer lige nu. Jeg kan ikke engang huske, hvad vi har købt. 2 burger til mig. Den her til håndklæder, ikke en bedre vars. Dem har vi jo måtte få 3 af. Jeg ved ikke hvorfor. Vi har selvfølgelig også fået en masse køkkenting. Godt nok har vi lige fået 2 i forskellige farver. Men det er lige meget. Men sig, vi tager lige bare grødlapper. Saxe, vi har kun bestilt 1. Vi har fået 2. Så bestiller vi klemmer. Ikke så store. Det er lige meget. Flytte mand. Nej, nej. Vi klarer det hele selv. Vi kommer til at tabe vores skål. Casualties.
Nu skal vi slibe og male dørkarmene. Så. Vi er blevet trætte af at pusse med hånden, så nu har vi været ude og købe sådan en her. Det bliver sgu lidt bange for den. Okay, der er rodet lidt ud herinde fra mit gamle kontor. Hold da kæft, det så rodet ud, mand. Tænk her, har jeg siddet og redigeret rigtig mange videoer. Holy shit, man. Men det er ikke bare lige sådan normalt. Vi har lige været nede og hilse på vores undernabo for første gang. Prøv at se, hvad vi fik med. Faste lavnsboller, og en ekstra pensel, og en ekstra rørpind, og godt humør. Men det er kort, eller? Nu er det snart på tide, vi rykker ind i vores lejlighed. Men inden vi gør det, så vil mor gerne give os nogle ting. Donere, kan man sige, ja. I skal så få valg til Moody. Ja, mor, det er ikke det, det handler om. Vi får en masse ting af mor. Det er det vigtigste. Som der kan hjælpe os, så vi ikke skal ud og bruge penge på det. Jeg tænker, det er sådan, de fleste forældre gør, når deres børn flytter hjemmefra, så finder de alt muligt skrammel, og så giver det til dem. Men det er jo ikke skrammel, vi har. Det er jo gode sager. Vi skal ind og kigge bag vores trappe, som ikke er blevet kigget i flere århundreder. 40 år. Det er meget rigtigt. Altså det er før krigen næsten. Det er i hvert fald før mig. Det er under trappen. Og hvis I lægger mærke til den linje, så er der måske lidt bedre kvalitet. Og sådan lidt, det er måske fordi, jeg lige har købt et kamera. Ja, det er jo ikke det der. Det ved vi godt, hvad det her, vi plejer at have mad nemlig. Men så kommer man lige herind. Og så fortsætter man. Og så drejer man faktisk venstre. Et hemmeligt rum under trappen. Vi tager den her med i vores lejlighed. Du bliver nødt til at rydde hele tiden for at gå rundt derinde. Ej, du må ikke stjæle noget. Det har jeg ikke gjort. Jo, hvad? Nå, I har sådan en her. Ej, den har jeg helt glemt. Åh, den er jo helt ny. Ja. Ej, I har op. Puder han. Det er en barnestue. Jeg tror, det er min kasse, er det ikke? Ej, nej, det var da klart, vi lige kiggede igennem. Efter at have brugt meget lang tid ind i det her rum her, hvor vi fandt masser af mærkelige ting som den her og den her, så kom vi altså frem til, at... Det altædende rum. Skuffet. Er det ikke rigtigt? Jo. Den har vi simpelthen bare måtte eje, fordi den lavede jeg i 4. klasse, ikke? Er den ikke bare stød? Vil du fortælle, hvad vi skal i dag? Det, vi skal i dag. Nej, jeg skal se lejligheden for første gang. Må man komme ind? Det tager som der. Hurra, hurra, hurra. Hurra, med dejlig show. Men ved du, hvad du skal i dag, Naja? Hen og se jeres lejlighed. That is right. Yeah. Gustav, er jeg stille noget? Godmorgen, godmorgen til hele Bonnegården. Altså, må man få lov at åbne øjnene? What up? Vi har hentet nogle gardiner. Det er det ikke. Det er et badeforhæng. Så er vi her igen. Er der en indlæg? Der er en brud. Hvem er det? Halløj. Ja, eller det er os. Eller fint, eller det er... Ja, hvem fanden er det egentlig? Jeg tror, det er viseværd. Så vi er i gang med at få fikset håndvasken. Det var ham der, vi troede, der var en indbrudstyv. Og sådan her ser vores nye ud. Lo, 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 lo. Nu kommer Naja og skal se lejligheden for første gang. Det her, det er vores spisestue. Ej, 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 jeg kan se her i min. Nej, en grill for under trappen. Oh my god, det er sådan en sommeraften. Ej, fuck, det er fedt. Det er virkelig fedt. Der kommer mit kontor til at være. Okay, hvor meget plads. What? Hvor sommer. Master bedroom. Ej, det er så fedt. 10 ud af 10. Det er vores bror og far, han er i gang med at slibe lige nu, fordi at det skal males over. Vores badeværelsesmand, han er blevet færdig. Så nu skal I lige se vores nye badeværelse. Wow. Damn. Og en ny bruser. Det er ikke bare fint, altså. Ej! Badeforhæng. Wow. Ej, den er faktisk virkelig fint, hva'? Den er ikke for genbrug. Men det var
var tilbudt. Ej, den er fin. Yeah. Der kommer noget beskidt på den. Lejla. Ej, nogle gange hader mig selv. Hva? Malin går knap så seriøst. Jeg vil ikke med. Ej! I venstre, vi har underlægbrug. Ej! Total unsatisfying. Obligatorisk, når man flytter, det er fastfood, mad, klamp mad. Det kan godt være, vi sparer på møbler og alt muligt mærkeligt, men altså alt det her, det er det, vi smider pengene hen på. En af de ting, vi også er faldet ved den her lejlighed, det er, når lyset det står på sit højeste, så ser lejligheden nemlig sådan her ud. Sikke nogle heftige uger, vi har haft, eller de seneste 8 dage. Vi har malt, vi har slebet, vi har båret, vi har... Jeg er overhovedet ikke færdige. Nej. Overhovedet ikke. Og vi er faktisk ved at være rimelig. Skal jeg have virkelig lyst til dem? Det er chips. Mm. Vi er faktisk ved at være færdige med at tage ting ind. Ja, ja, du ikke. Hvorfor? Hele kultur. Vi har den 18. og vi flytter den 1. marts. Det vil sige, der er 12 dage-ish til, at vi rykker ind. Ja. Det er faktisk ved at være op og vende snart, at det her det bliver den sidste filmlocation. Som I ved, så kan vi rigtig godt lide at spare. Vil du lige sige til folket derude, hvor mange penge vi egentlig har brugt på flyet? Vi har brugt højst 3.000 hver på at flytte. Man gør det til det, man gerne vil have. Jeg synes, vi har gjort det godt. Vi er næsten færdige. Jeg tror ikke, der kommer flere flyttevideoer som det her. Sjov, selve flyttedagen. Nå, ja, selvfølgelig. Hvad? Husk at sige til din mor og far, at Max og Leila, de er mega seje. Hæng plakater med os op på væggen. Få vores navn tatoveret på jer. God dag! Ej.